Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er I får tid til det. Ganske andet, nemlig et møde, som fandt sted i Bruxelles i aftes og i nat. Og efter det møde, der meldte Tyrkiet sig parat til at tage alle flygtninge og migranter, der flygter fra Tyrkiet og mod EU tilbage. Det er det helt centrale på flygtningeplan, som EU og Tyrkiet altså fremlagde i nat efter et langt møde i Bruxelles. Det gælder både de flygtninge og migranter, der når frem til Grækenland og Knæk-sagefingerne. Dog skal EU så hver gang en syrisk flygtning bliver sendt tilbage til Tyrkiet, også mod flygtning fra de tyrkiske flygtningelejre. Og dermed håber EU altså, at incitamentet for at flygte til Grækenland forsvinder, fordi man straks bliver sendt tilbage til Tyrkiet og samtidig kommer bagerst i køen for at komme til Europa på ulovlig vis. Og det her det er altså kun de forløbige. Forhandlingerne skal nu fortsætte frem mod det næste EU-topmøde, det finder sted om 9 dage. Og den danske statsminister var også med til møde. Han understreger, nej, ikke ham. Ikke dumme Lars Løkke Rasmussen. Og aftalen skaber uenighed blandt EU-landene. At det kommer med en enorm pris, at der ikke er styr på det her. Altså, derhjemme æder det hele vores råderum. Lars Løkke Rasmussen. Og skal vi give Tyrkiet et tilsagn om, at vi også hjælper dem i 2018 og 2019, for at de, så at sige, holder flygtningene i Tyrkiet.